afsættet for at skrive den her bog, det var egentlig det her med, at jeg synes, at der bliver snakket rigtig meget om digitalisering, det har I sikkert også opdaget, og der er rigtig mange ord og begreber i luften. Disruption er nok en af dem, der sådan fylder allermest, kunstig intelligens, robotter osv. Og jeg var egentlig selv der for sådan 1,5-2 år siden, hvor jeg var sådan lidt, det er helt sikkert vigtigt, og det burde jeg vide noget mere om, og så kastede jeg mig ud i at prøve at læse og forstå og snakke med en hel masse mennesker om det. Og fandt ret hurtigt ud af, at der er sådan lidt to parallelle virkeligheder. En, hvor man er enormt optaget af de ting, der kommer ud i fremtiden, og så den her anden, hvor man føler, at det her med disruption og teknologi, det er noget, der er nogle andre, der tager sig af. Så en af mine dagsordner med at skrive den her bog, det er egentlig også at gøre de her begreber tilgængelige, dels for jer, der er her i dag, men også for folk, som måske ikke nødvendigvis sidder med digitalisering eller noget teknologi til dagligt, men som egentlig godt kunne tænke sig at forstå det, og også få den her fornemmelse af, at det her det er faktisk noget, som jeg også kan forholde mig til og kan være en del af. Så sådan lidt højt ravne kan man sige, at digitalisering skal demokratiseres. Det skal altså være noget, som flere kan forholde sig til, og også som flere forhåbentlig har et positiv tilgang til. Fordi vi ser jo rigtig meget, især i medierne og også i fiktionen, hvordan digitalisering, teknologi, robotter, kunstig intelligens tit bliver fremstillet lidt som sådan et monster, der kommer og tager vores liv og tager vores jobs og alle de her ting. Og det er altså fiktion, rigtig meget af det. Så vi skal sådan lidt fra buzzwords til handling, og så skal vi også derhen, hvor virksomheder tager et ansvar, dels for deres medarbejdere, altså simpelthen laver noget mere kompetenceudvikling af medarbejderne, så at hvis virksomheden nu skulle blive disrupted og skulle lukke i morgen, jamen så vil samtlige medarbejdere være i stand til at gå ud og få et nyt job. Det kunne være sådan et parameter, en måde at tage ansvar på. Og så også, at man tager et samfundsansvar, dels i den teknologi, man laver, altså hvis man nu laver noget kunstig intelligens, at man sikrer sig, at det også er, kan man sige, er retfærdigt og etisk forsvarligt. Og jo også, at man tager et ansvar for at gøre verden til et lidt bedre sted. Det kan man jo lige så godt, når man nu er i gang med at disrupte, hvad man ellers er. Så min pointe er også, at innovation det er ikke forbeholdt startups eller iværksættere. Der er ikke sådan et eller andet magisk tryllestøv, som iværksættere har, eller som startups har. Det er altså noget tryllestøv, som vi alle sammen kan hive ned fra himlen, eller lade os finde. Så den her illusion om, at man skal have sådan en eller anden særlig startup-mentalitet, eller iværksætterånd, eller hvad vi nu kalder det, det er altså tit en undskyldning en dårlig undskyldning for ikke bare at komme i gang med at gøre nogle af de her ting. Så det hænger lidt sammen med, at flere skal ligesom kunne være en del af det her. Det handler rigtig meget om teknologi, det handler rigtig meget om, hvad kan man, og hvor er teknologien på vej hen, men det handler også rigtig meget om vores mindset. Og det her det er sådan en lidt simpel måde at sige det på, men jeg synes selv, jeg oplever, hvis der kommer en ny teknologi, det kunne være virtual reality, eller bare sådan noget med, at nu har Snapchat kommet en eller anden ny funktion, så kan man godt en gang imellem have sådan en, nej, jeg orker ikke mere, kan vi ikke bare stoppe det her, fordi nu er jeg ligesom sådan up to speed med, hvad der sker. Og der må man lige sådan gå ind og arbejde lidt med sig selv og sige, okay, lad os bare sige, at det her det er vi altså klar til, eller i hvert fald mindst at undersøge, hvad det egentlig kan, før vi siger, det her det er noget lort, eller det her det er rigtig godt. Så hvis I har den der sådan grundindstilling i maven, at få det væk, eller det var altså bedre i gamle dage, så kan man måske gå ind og arbejde lidt med den, eller i hvert fald blive opmærksom på, at måske skulle vi prøve at se, hvad tingene kan, før vi fuldstændig afviser, hvorfor det ikke kan lade sig gøre. En af de første sådan, modeller, jeg sådan fik på plads i forhold til min bog, det var det her digitale isbjerg. Jeg har arbejdet rigtig meget med sociale medier, og det er sikkert også sådan mest den kasket i de fleste af jer kender mig fra. Og nu har vi jo haft sociale medier de sidste 10 år, og det er blevet en naturlig del af langt størstedelen af danskernes hverdag. Og vi bruger det fra morgen til aften, dag, nat osv. Og det vi så kan se nu, der er mange af de her andre teknologier, virtual reality, wearables, robotter, Internet of Things, kunstig intelligens, droner, 3D-printer, der er mange flere end dem, jeg har med her. Jamen de bliver altså også, i løbet af de her år, bliver de allemands eje. Vi har alle sammen et kunstig intelligent apparat. Jeg kan se de fleste, eller nogle af jer har allerede haft jeres smartphones fremme, som jo er altså det, som de kan i dag, smartphones, jo er kunstig intelligens. Der er det her lidt spøjse med kunstig intelligens, at hver gang vi sådan kommer til næste niveau, altså hver gang teknologien kan noget mere, så hæver vi barren for, hvad vi synes, der er kunstig intelligens. Så da lommeregneren kom, jamen, så var det jo helt vildt kunstig intelligens, ikke? Eller også bare, hvad ved jeg, køleskab, der ligesom kunne tænde lyset, når man åbnede det. Det er der stadig nogle 2-årige, som synes er meget fascinerende. Så alle de der ting, og så siger vi, jamen det er jo ingenting, vi skal jo kunne noget mere. Da man kunne banke verdensmesteren i skak, så var man ikke længere imponeret over det, så skulle det være noget nyt og noget nyt. Så vi har altså også nogle vanvittige forventninger til det her kunstig intelligens. Og der er det meget godt nogle gange bare lige at tage smartphonen frem og snakke lidt med Siri, også hvis man føler sig lidt ensom. Spørge om en joke, eller bare hvad klokken er, eller et eller andet.
Og så lige prøve at få en fornemmelse af, hvad kan det? Det kan rigtig meget, men der er altså også rigtig meget, det ikke kan endnu. Og så kan man sådan måske lige tage det roligt og sige, okay, jeg har nok også et job i morgen, fordi så intelligent er siger jeg altså heller ikke endnu. Men det er stadig fascinerende, og vi kan rigtig mange ting. Og det der jo selvfølgelig er pointen her, det er, at de her teknologier skal I forholde jer til. Jeg oplever også ofte, at så dykker man meget ned, for eksempel robotter, eller meget ned i kunstig, eller hvad hedder det, i Internet of Things. Og det jeg lidt har savnet, det er sådan en, kan man sige, sådan lidt et all-around view på det. Altså, hvad er det så, man som virksomhed eller organisation skal have overblikket over? Og der vil det være min anbefaling, at man prøver at kigge på de her forskellige teknologier, og så se, hvad ligger mest lige for i forhold til os, eller når man ser på andre virksomheder, der har brugt de her teknologier, hvad giver det så inspiration til, at I selv kunne gøre i jeres virksomhed? Og så ligger der jo en masse ting under den her overflade, som jeg sådan har forsøgt at tegne. Hvad er det, der ligger nedenunder? Hvad er det, der er på vej? Og det kan I jo selvfølgelig også begynde at prøve at afsøge i forhold til der, hvor I står. Så fremtiden er her allerede. Den er bare ikke særlig ligeligt fordelt. Gammelt citat, men som jo stadigvæk kan være sådan en meget god reminder om, at vi er nok nogen, jeg tror mange af dem, der er her i dag, som lever lidt i fremtiden, i hvert fald en del i fremtiden, og forsøger at forstå, hvad der er på vej. Og så er der altså rigtig mange andre, som skal have lidt mere hjælp. Og det er jo noget af det, som vi forhåbentlig kan gøre ved at tale om det, og vi også tale om det på en måde, som ikke nødvendigvis skræmmer folk. Apropos tale, så en af de der teknologier, som er jo rigtig store for tiden, og som jeg også selv er meget fascineret af, måske også fordi jeg godt selv kan lide at tale, og også godt kan lide at tale med robotter, det er de her stemmekontrollerede enheder. Nu fandt jeg bare lige det her billede, som er sådan meget godt overblik. Vi har Alexa med, Amazon med Alexa, så har vi Windows med Cortana, og så har vi jo så iPhone Siri, og så har Android så lavet en sådan mere kønsløs Google-navn. Vi kan mærke til mange af de her, det er altid pigenavne eller kvindenavne. Jeg tror, det er sådan lidt tilbage til Mad Men, og sekretærerne var altid damer eller et eller andet. Det er jo mænd, der sidder og laver det her, ikke? Så den må vi tage en anden dag. Men der er i hvert fald lidt om det her, som jeg synes er lidt interessant. Så alle de her store spillere, som vi kender, The Big Five osv., alle de her store teknologiske spillere, jamen de er på det her marked, hvor vi skal snakke med teknologi. Så vi går altså også fra en verden, hvor vi i høj grad skal sms'e eller tekste med teknologien, til vi i højere grad skal tale med den. Og det er jo også interessant, ikke mindst både når man snakker børn eller ældre eller andre folk, som måske ikke synes, det er mega fedt at sidde og taste på sådan en masse små knapper. Det er jo noget, vi sådan har lært os i de seneste år. Det er jo egentlig ikke særlig bekvemt at sidde der og taste løs. Så det her med, at vi kan snakke med vores teknologi, det bliver altså en af de sådan tendenser, som vi kommer til at se. Jeg er selv meget glad for den der funktion, hvor man kan sådan indtale sms'er. Jeg ved, min veninde hernede, Louise, hun er ikke så glad for den, fordi det er ikke altid så gode, de sms'er, der kommer ud blandt andet. Den kan ikke helt stave. Jeg har en søn, der hedder Ferdinand, det bliver altid sådan noget fanden-mand eller et eller andet. Men det ved man så efterhånden. Nej, træk bare indenfor. Og så er der så chatbot, som er en af de her andre teknologier, som også er dukket op sådan meget i 2016, og som stadigvæk kan noget. Men de viser også på en gang, hvor lidt teknologi nogle gange kan, og andre gange, hvor galt det kan gå, fordi der jo stadigvæk, når vi snakker teknologi, er mennesker involveret. Nu har jeg taget sådan skrækeksempler med, ellers så har jeg altså ikke så mange skrækeksempler, hverken i dag eller i min bog, fordi dem er der masser af andre, der er gode til at fortælle, så jeg prøver sådan at tegne lidt mere lyserundt billede af verden. Der var en chatbot, som blev lanceret, mere det var Microsoft, der lancerede den, ikke? Godt, jeg har en soufflør nede på bagerste række, kan se det godt, dejligt. Microsoft, der lancerede den her chatbot i foråret sidste år, altså for et års tid siden. Og det sådan som den var designet, det var, at det som folk de skrev til den, det tog den ind og bearbejdede, og så svarede den det. Og nogle gange så svarede den egentlig bare det, som andre folk har skrevet til den. Og i løbet af 24 timer, så var det gået helt ud af gevind. Hvor hun så her Tay skriver, igen en kvinde, skriver, "We are going to build a wall and Mexico is going to pay for it." Jeg tror ikke, det er Trump, der har tweetet direkte til hende. Der er nok nogle andre, der har prøvet at lave sådan nogle Trump-agtige tweets. Og så gentager hun det simpelthen bare, og hun går helt amok og skriver fuck alle mulige andre skøre ting til folk. Det blev så til historien om, hvorfor chatbots ikke virker, og hvorfor vi ikke kan stå på teknologien. Man kunne også have gjort det til historien om, hvor åndssvage mennesker er, og sidde og tweete sådan noget der til en chatbot, og andre sådan sexistiske ting, for at få en chatbot til at tweete det tilbage igen. Men det var sådan lidt et tilbageslag, fordi hvad er det egentlig, vi kan med teknologien? I hvert fald så længe der er kan man sige, mennesker i den anden ende, så har den altså sine begrænsninger. Men de her chatbots er ret interessante. De er stadigvæk sådan en lidt, kan man sige, en lidt dum form for kunstig intelligens, men til gengæld er den enormt tilgængelig. I kan alle sammen gå hjem og lave en chatbot. Der findes nogle forskellige tools, Chatfuel og så videre, andre gratis tools, hvor man egentlig relativt nemt kan oprette en chatbot. Så jeg vil sige, hvis I kan finde ud af at bruge et Excel-ark,
det er også nogle af jer, der ikke måske altid synes er det fedeste, men altså, det er bare for at sige, at det er ikke sværere end det. Djøf har lanceret en chatbot, jeg tror det var med fokus på, hvad pension eller lønforhandlinger, ja. Så hvor man netop kan gå ind og så få nogle gode råd til ens næste lønforhandling. Meget god konkret eksempel på det. Noget andet kunne være kundeservice. Der er også nogen, der har brugt det til at lave sådan en gaveservice op til jul. Hvad skal jeg give min bedstefar i julegave? Og så videre. Så det er altså også en måde, de her chatbots, at gøre ens service tilgængelig 24 timer i døgnet. De sover aldrig, de er altid på. Så der er det her Internet of Things, som stadigvæk godt, synes jeg, kan være sådan lidt et diffus begreb, fordi det er jo, at vi putter internet i alle tingene, og typisk er det ved hjælp af nogle sensorer. Det kan være, at man går på et museum, og så er der sådan nogle små sensorer, der gør, at når du går forbi med din mobiltelefon, så kan du få lige præcis den lydfil, som passer til det billede osv. Nogle andre, der har arbejdet rigtig meget med Internet of Things, det er ISS, en stor virksomhed, som laver rigtig meget sådan noget facility management. Så det er sådan noget med bygninger og hvordan de kan fungere. Og der kan de for eksempel ved hjælp af sensorer se, hvor mange tallerkener bliver der taget ned i kantinen, og så kan de simpelthen se ude i køkkenet, okay, hvor meget mad skal vi lave. De kan også se, er mødelokalet tomt, så skal vi ind og gøre rent, eller er mødelokalet ikke blevet optaget, selvom det var booket, jamen så bliver det ledet igen i bookingsystemet. Så det er også bare for at sige, at mange af de her ting, de er så enormt lavpraktiske, men det er jo sådan noget, der gør, at man kan spare enormt mange ressourcer, og en bygning kan fungere mere optimalt til mange mennesker. ISS har så også den fordel, at de er enormt store, så der er sådan noget skala der, de kan begynde at lukrere på. Så det kan være en fordel at være lille og agil, men det kan altså også være en fordel at være stor, så man kan investere i noget ordentligt kram. Og der har de sammen med IBM Watson ved at installere sensorer i 25.000 bygninger verden over til det her system. Og der kan man også bare forestille sig, at den viden, de får ud fra de her sensorer, gør, at de endnu bedre kan optimere ressourcerne og lave planlægning og budgetter og personale og alle de her andre ting fremadrettet. Så er der robotter. Jeg er personligt mest optaget af de her, kan man sige, software-robotter. Det vil sige alt det, der er hen i computerne. Men der er selvfølgelig også en hel branche, som er de her menneskelige robotter, eller fysiske robotter. Men det er nok, fordi jeg ikke kommer så meget fra industrien. Det er stadig til gode. Og nogle af dem, der laver robotter, det er dem, der hedder Blue Ocean Robotics. Mange af jer kender måske Universal Robotics, som blev solgt for nogle år siden. Men Blue Ocean Robotics, de har lavet ham her, Zeno. Det er så en dreng, det kan vi så vende tilbage til, men som kan tale med børn, og som børn responderer rigtig godt på. Om han fuldstændig kommer til at erstatte skolelæreren, det tror jeg ikke, men det kan være et rigtig godt supplement. Der er nogle forskellige studier, der viser, at nogle børn, altså især børn, som måske har svært ved at tale med voksne, eller som har nogle forskellige sådan, sociale besværligheder, at de kan have nemmere ved at interagere med en robot, eller et sødt lille pelsdyr, som kan snakke med dig. Altså ikke levende, men en robotagtig pelsdyr, ikke? Så der er også en kæmpe branche inden for det, som træder ind i alle forskellige sektorer. Det sidste eksempel, jeg havde med her, nu vil jeg ikke lige tage lyden på. Skulle lige have lyden af. Nu går det godt her. Det var, virtual reality, som jeg synes er meget fascinerende, og som stadigvæk er sådan lidt der. Det har ikke rigtig brudt igennem. Der er mange, der stadigvæk siger, bliver det nu til noget? Men det jeg i hvert fald kan se, det er, at alle de store, Apple, Facebook, Google osv., de investerer massivt i virtual reality. De tror, det kan noget. De tror, at om ganske få år, jamen så ligesom vi i dag har videoer og billeder på nettet, så vil der også ligge rigtig meget VR-indhold på nettet. Og jeg synes, det er dybt fascinerende, har man først prøvet det, enten hvis man som ham her er en gammel mand, der ikke kan komme ud af plejehjemmet og lige få en tur til Thailand med en VR-brille, eller hvis man prøver det på ungerne derhjemme, så kan man altså tydeligt se, hvor fascinerende det er. Og han sidder og han begynder at græde, og han er helt oppe at køre over det. Det er ret fascinerende. Et andet eksempel, det er nogle ældre mennesker, som skal på kondicyklen, og så har de så også en VR-brille på, og så cykler de altså ude i naturen eller op ad et bjerg osv. Flere i bogen, men det jeg i hvert fald selv savnede, da jeg gik i gang, og måske stadig savner, men føler jeg sådan, i hvert fald er kommet tættere på nu, det er det der med lige at have et overblik. Okay, hvad er det så, vi skal gøre, når vi sidder ude i en virksomhed eller en organisation? Og vi kan snakke rigtig meget om teknologi, men vi starter jo altså stadigvæk ved visionen. Hvad er det, vi gerne vil? Hvad er det, vi er sat i verden for? Det er i hvert fald der, jeg sådan altid vender tilbage til, selvom jeg sådan har prøvet at komme andre veje rundt om det, men det kan jeg altså ikke rigtig lide. Så er jeg sådan lidt pompøst skrevet, det er en ny verden, og det er det selvfølgelig ikke. Jeg ved godt, at vi stadig har tøj på, og vi stadig skal have mad og alle de her ting. Men man kunne jo godt diskutere, om det tøj, vi laver om få år, er noget, vi selv har printet derhjemme på en 3D-printer, eller hvad det nu kan være. Ikke? Det har jeg selv sådan en drøm om, og det må man da snart kunne få lov til at gøre. Men der er i hvert fald, jeg tror, det kan give meget god mening at tænke som en ny verden, eller hvis man tænker, okay, hvis man nu blev født ind i den her verden, vi har i dag,
hvordan vil man så lave sin forretning, hvordan vil man så lave sin kommunikation, hvordan vil man servicere sine kunder, hvordan vil man udvikle sine produkter. Og der er det altså i høj grad en helt ny måde at gøre det på, og i hvert fald markant anderledes måde end den måde, som det bliver gjort rigtig mange steder. Et sted, hvor vi ser det rigtig tydeligt, det er jo den måde, som unge mennesker konsumerer medier og i hele taget forbruger på, finder nye produkter på, at det i langt højere grad foregår digitalt end for den ældre generation. Så hvis man er i tvivl, så prøver at interagere med nogle børn og nogle teenager, så er man ikke i tvivl om, at der er en anden verden på spil, end den, som så mange af dem, der sidder rundt omkring og bestemmer i virksomhederne, jo kan man sige, er uddannet og har begået sig i de fleste år. Men så forstyrre på den her vision, og så kigge på teknologien, og det er noget af det, jeg har været inde på nu. Hvad er det for nogle teknologier, vi har på spil? Hvad har det med os at gøre? Hvor langt er det? Hvad har vi, altså, hvad kunne vi gribe fat i sådan nu og her, og hvad er det måske, vi gerne vil have styr på i løbet af en lidt længere periode på en 5-6 år, eller hvad? Skal vi gå ind i det her kunstig intelligens, eller hvor er vi på vej hen? Og så skal man selvfølgelig have styr på forretning. Forretning skal digitaliseres, det når jeg lige at komme lidt omkring også. Og så er der arbejdsstyrken, som jo er medarbejderne, altså de her fysiske mennesker, rigtige mennesker af kød og blod, ligesom jeg der her i dag, som langt de fleste steder nok også skal, kan man sige, opgraderes. Altså man har meget mere fokus på, hvordan de lærer, så det ikke er sådan noget med, at man en gang om året kommer på et 5-dages-kursus på et eller andet slot eller hotel, eller hvad det er, og så er man ligesom opgraderet. Sådan fungerer det altså ikke. Det skal være en eller anden form for løbende, kontinuerlig opgradering af, hvad der sker derude, fordi det jo går så relativt hurtigt. Og så er der jo så robotterne, som også bliver en del af arbejdsstyrken, som jo skal fungere sammen med os mennesker, altså både de fysiske robotter, men jo især de her software-robotter, altså kunstig intelligens-robotterne også. Og så har vi kunderne, som vi selvfølgelig skal have blik for os, eller brugerne, borgerne, om vi vil derude, som vi jo skal nå med nye metoder. Og her er en stor del af det er stadigvæk, synes jeg, sociale medier. Det er de her chatbots, det kunne være andre former for intelligente systemer. Og noget af det, jeg synes, der er vigtigt, det er, at man også går fra den her, kan man sige, sådan en månedlig statusrapport eller en ugerapport til at tænke, hvad er det for nogle, kan man sige, realtidsinformationer vi har? Hvad er det for nogle dashboards, altså interfaces vi har, som vi navigerer efter? Hvad er det for en viden, vi får ind i organisationen? Hvad er det for en data, vi tager beslutninger på baggrund af? Og der går vi fra noget, der måske, kan man sige, har været sådan lidt mere langsigtet til at kunne have meget af det her data i realtid. Lidt ligesom man hos ISS kan sidde og holde øje med de her bygninger i realtid, hvor meget varme bliver der brugt, hvor meget strøm bliver der brugt, hvor meget bliver der spist i kantinen, jamen så kan jeg jo også hos jer holde øje med, hvordan går det i vores kundeservice, hvor meget bliver der tweetet og Facebooket omkring de her forskellige emner lige nu. Så det her med at tænke realtid i forhold til kunderne, hvordan kan vi være til stede der, hvor de er lige nu og her, det er sådan helt korte træk, det jeg mener med det. Den er lidt kompliceret, men jeg sidder og hygger mig meget med den, så nu håber jeg, at I kan følge med. Jeg har faktisk ikke prøvet at forklare noget andet end på skrift, så det bliver spændende. Den overordnede pointe er jo, at virksomheder skal være digitale. Der vil være rigtig mange virksomheder, som stadigvæk har fysiske produkter, det er klart. Men virksomheder skal i et eller andet omfang være digitale. Og det tror jeg kan være et meget godt udgangspunkt, at man tænker, at vores virksomhed skal have et digitalt element. Så er det godt være, at kerneproduktet stadigvæk er noget med, at man mødes fysisk, men for mange, der vil det i højere grad være digitalt. Det kunne også være psykologer, som i højere grad har, kan man sige, online konsultationer, eller som laver en app, eller nogle webinars, eller nogle andre former for digitale produkter, som man kan brede den viden ud, man har. Så det, jeg skelner mellem her, det er, at man har et fysisk produkt, eller man har et digitalt online produkt, jeg ved ikke, om det behøver at være online, i hvert fald et digitalt produkt. Og så har vi noget, der er brugerbetalt, og så har vi noget, der er gratis. Så hvis vi starter herover, jamen så har vi det brugerbetalte online, og det er jo sådan der, hvor man har et abonnement. Det kunne være Netflix Hit, som er sådan noget abonnements-fitness på nettet, det er meget sjovt. Det kunne være et medie som føljeton, eller en anden form for software. Altså der, hvor du køber en licens eller et abonnement, og så får du et digitalt produkt. Den er sådan lige ud af landevejen. Og så har du så den anden her webshop med viden eller ydelser. Det kunne være psykologen, der sælger webinars, eller det kunne også være e-bøger og forskellige andre ting. Pointen er jo, når det er digitalt, så kan du meget nemmere skalere det. Og det er jo også den øvelse, som jeg tror kunne være sund at lave i mange virksomheder. Hvad er det, vi har, som vi kan skalere ved at gøre det digitalt? Det er sådan set det helt korte svar på den udfordring, mange har. For at blive det online, så har vi så det, som er gratis for brugerne. Der har vi så altså platforme, det kan være Google, Facebook, Momondo, Vivino, alle de her services, som er gratis. Hvor kommer pengene fra? Det skal man bare altid lige huske.
det er jo så annonce eller leverandør betalt. Det vil sige, at der er nogle andre, der betaler for, at vi kan få det her gratis. Så det er også meget godt lige at tænke, hvor er økonomien inde bag de her ting. Og så har jeg så taget det her digitale superstar sponsoreret indhold med, som jo er rigtig meget det indhold, mere og mere det indhold, som vi kan få, som er nogle bloggere, eller nogle Instagrammer, eller nogle YouTubere, Snapchatter, som laver noget fedt indhold, som så er gratis, fordi der er nogle annoncører bag. Det er jo også en forretningsmodel. Enten at man sådan, som annoncør siger, hvor vi skal ind og sponsorere de der digitale superstar, eller man selv går efter at blive digital superstar. Og der behøver man jo ikke at være en Rasmus Brohave eller en Christine Slot. Der er også en del DR-værter, kan jeg se, eller i hvert fald tv-værter, som er gået fra at lave tv-radio til nu at have en blog for Irma, eller en podcast for Irma, eller de her forskellige ting. Det er også en måde at være digital superstar på. Så har vi de fysiske produkter herover, hvor vi så har deleøkonomien, fordi den er brugerbetalt, forstået som, at der ofte er en eller anden form for servicegebyr. Så det er jo ikke altid gratis, selvom man deler. Og det kunne være Airbnb, GoMore, Uber osv. Så det er også bare for at sige, hvad betaler vi med her? Der er ikke noget, der er gratis. Og det andet, det kan så være en webshop med et fysisk produkt eller en fysisk service, nemlig eller Washa, som er sådan noget med, at vi kommer og henter dit vasketøj og dit strygetøj og alle de her andre ting. Og den sidste hernede, det var sådan lidt en svær kategori. Det er et fysisk produkt, som så er gratis for brugerne. Og det eneste, jeg kom i tanke om, det var egentlig, det kunne være et gratis sådan et Internet of Things produkt. På et tidspunkt så gav New York Times en gratis Kindle til alle deres abonnenter. Det vil sige, at I får et gratis produkt, fordi at vi gerne vil selvfølgelig vil ud til den vej rundt, men der kunne være andre. Pointen var bare, at hvis man så tænker, okay, jeg har noget, der er brugerbetalt, og jeg lægger det online. Hvis jeg nu for eksempel lavede nogle, kan man sige, min bog kan man købe digitalt, så er jeg faktisk sådan lidt i samme kategori som Netflix. Det synes jeg var mega sejt. Så derfor så holdt jeg fat i det. Okay, jeg vil være ligesom Netflix. Og pointen er jo selvfølgelig også, at man kan sagtens, selvom man har et fysisk produkt, have noget, der er digitalt. Så hvis I umiddelbart ikke kan se jer selv i den her, så er det enten fordi, at modellen den stinker, det kan jeg ikke afvise, eller også er det fordi, I simpelthen ikke har noget, der er digitalt, eller noget, som I endnu ikke har sat på en digital formel. Ja. Så det vi skal, det er jo det her med at prøve at se i det lidt lange perspektiv. Nu tror jeg bare det her sådan en klassiker fra Bill Gates, men som altid er meget god. Vi overvurderer altid de forandringer, der vil ske inden for de næste 2 år, og undervurderer den forandring, som vil ske inden for de næste 10. Så det her med at prøve at beskaffe, det går vel ikke lige sker i morgen. Og jeg er heller ikke så meget på, altså jeg tror ikke, at alle jeres virksomheder kommer til at dø, hvis I ikke starter en disruption-kampagne i morgen. Men på 10 års sigt, hvis vi tager de her teknologier og fremskriver dem, så kan der altså nå at ske rigtig meget. Og der er konklusionen så, at det er nok meget godt at gå i gang i dag med at gøre noget, hvis man ikke lige er på barsel. Jeg havde bare lyst til at bruge en baby, så den kom ind her. Godt, det var lige hvad jeg havde at sige, inden det bliver Idas tur. I må meget gerne, hvis I har lyst, gå ind på astrahav.dk, frygtløs, der med O igen. Der har vi lavet sådan en lille test, hvor frygtløs er du. Vi håber, I synes, det er sjovt. Vi havde det i hvert fald rigtig sjovt, det vi lavede. Der kan I også finde bogens modeller, og der kommer også nogle forskellige videoer op her i løbet af de næste par dage. Og så vil jeg også i efteråret holde en række webinars med afsæt i bogen og forskellige andre ting. Så dem af jer, der allerede har med nyhedsbrev, I behøver ikke at gøre noget, der får I det hele ud senere i dag osv. Men dem af jer, der ikke er på nyhedsbrevet, I skal være meget velkommen til at gå derind. Yes. Så det var lige, hvad jeg havde at sige for nu.